Velkommen til det er sådan, at vi har det på restaurant. Det er Jesper. Det er H.C. Og jeg hedder bare. Vi er Sotora, og vi kommer til at ses hver dag i rusforløbet. Ja, den er syderne. Og så har vi også nogle andre tutorer, som kommer og hjælper os. De læser alle sammen på andet eller tredje år. Og de er også rigtig søde. Det er vigtigt at have godt forhold til sin studievejleder. Vi mødes første gang den 23. kl. 9:01. Vi skal huske at indbetale penge til den økonomisk ansvarlige tutor. Og så tager vi på bustur den 24. august. Vi regner med, at der er sådan et officielt program fra kl. 9 til 15 cirka hver dag. Og så er der socialt. Noget socialt hundehej af en art. Også hver dag. Det er programsat, men det kan I alle sammen høre mere om og læse i ruspjecen, som I også får tilsendt. Vi glæder os til at se det. Vi glæder os rigtig meget til at se det.